den her del af min podcast, så vil jeg kaste mig over kompleksitetsklassen P. Og en kompleksitetsklasse, det er jo en klasse af sprog. Sprog er det samme som beslutningsproblemer. P, det svarer til VVC, klassen af beslutningsproblemer. Der er afgørbare i polynomiel tid. Med en deterministisk etbunds Turing-maskine. Så det jeg vil gøre allerførst i dag, det er, at jeg vil definere P. Og derefter så vil der komme nogle vigtige eksempler på sproget P. Man vil nok allerede have hæftet sig ved, at jeg taler om polynomiel tidskompleksitet. Hvorfor er den interessant? Jo, lad os lige prøve at kigge på en tabel, som vi måske har set før. Det her, det er en tidskompleksitetsfunktionssammenligning. Her har jeg nogle tidskompleksitetsfunktioner n, n i anden, n i tredje, n i fjerde, 2 i n'te, 3 i n'te, 4 i n'te. Her er der en vigtig skillelinje. Funktionerne under denne streg, de er eksponentielle. Hvis man kigger, så er deres forskrifter 2 i n'te, 3 i n'te, 4 i n'te, det er eksponentielle funktioner. Hvis man kigger på funktionerne her, så er deres forskrifter, de er polynomier. Det er det polynomielle. Hvorfor er den her skelnen interessant? Jo, lad os lige prøve at se, hvad der står i tabellen. Det vi opdager, det er, at hvis vi nu tillader på en computer at have 1 million operationer per sekund, jamen så vil en algoritme med tidskompleksitet n, det vil på et input af størrelse 1, så vil den bruge 1 operation, og det vil altså kræve 1 milliontedel sekund. Det er ikke ret meget tid. Og en algoritme, der har kvadratisk tidskompleksitet, det vil sige n i anden, den vil også tilnærmelsesvis bruge 1 milliontedel sekund. Ingen af delene kan sige, at det vil være slemme. Heller ikke ind i tredje eller ind i fjerde. Ja, ned i den eksponentielle verden bliver det en lille smule værre. 2 gange 1 milliontedel af sekund. 3 gange 1 milliontedel af sekund. 4 gange 1 milliontedel af sekund. Vi kan stadigvæk leve med det. Lad os prøve at gøre input større. Så kan vi se, at de eksponentielle tidskompleksitetsfunktioner vokser meget, meget voldsommere. Lad os prøve at se her. Hvis jeg har et input af længde 30, så vil en algoritme med tidskompleksitet n i fjerde, hvis vi tillader 1 million operationer per sekund, så vil den bruge 0,81 sekunder. Det var ikke ret lang tid. Men hvis vi har en algoritme, hvis tidskompleksitet er 2 i n'te, så er vi oppe på 17,9 minutter. Det kan vi godt leve med, så tager vi bare en lille kaffepause imens. Men lad os lige prøve at se, hvad der så sker. Så gør jeg input 10 længere. Nu har jeg et inputstørrelse på 40. En algoritme, hvis tidskompleksitet er inde i fjerde, den valg, og vi husker, vi bruger 1 million operationer per sekund, så vil den kun kræve 2,56 sekunder. Algoritmen med tidskompleksitet 2 i n'te vil bruge 12,7 dage. Det er en god ferie. Så der er forskel. Og lad os prøve at se, hvor grænt det bliver, hvis vi har inputstørrelse 100. En algoritme, tidskompleksitet er inde i fjerde, og kan lave 1 million operationer per sekund, vil bruge 100 sekunder. Det er den tid, det tager at få en kop te til at trække, hvis det er grønt te. Hvis det er en algoritme, hvis tidskompleksitet er 2 i n'te, og inputstørrelsen er 100, og vi har 1 million
operationer per sekund, så vil algoritmen bruge 4 gange 10 i 14. år. Det er lang tid. Det er muligt, at IC4-togene vil være køreklar til den tid. Det er også muligt, at universet er gået under. Jeg ved ikke, hvad der kommer først, men det er ret lang tid. Så den vigtige skillelinje, det er den her, den røde linje mellem eksponentiel for oven, polynomiel for neden. De eneste interessante algoritmer fra et effektivitetssynspunkt er algoritmer, der har polynomiel tidskompleksitet. Derfor. Den næste ting, som er værd at overveje, det er, hvad er en algoritme? Vi har både set etbånds Turing-maskiner, vi har set flerebånds Turing-maskiner, vi har endda set non-deterministiske Turing-maskiner. Og det, som man kan lægge mærke til, det er jo, at vi havde jo en sætning. Lad os lige gentage den. Den sagde, at hvis M er en k-bånds Turing-maskine med tidskompleksitet til ende, til ende hedder det selvfølgelig, jamen så kan M simuleres. Lad os lige se. Vi havde en sætning. Det var den, der sagde, at hvis M er en k-bånds Turing-maskine med tidskompleksitet Tn, så kan M simulerer sig en etbånds Turing-maskine. Med tidskompleksitet. T O T i anden en. Hvorfor er det her en interessant sætning, når vi snakker om polynomiel tid? Jo, fordi hvis vi ved, at det her er et polynomium, hvis t er et polynomium, så er t i anden ende selvfølgelig også et polynomium. Så konsekvensen af det her, det bliver, at flerebåndsmaskiner og etbåndsmaskiner, de er polynomielt ekvivalente, som man siger. Men det mener jeg, at det, der tager polynomiel tid i den ene model, det tager også til polynomiel tid i den anden model. Men derimod, så er der ingen, der ved, som jeg allerede har antydet, om non-deterministiske Turing-maskiner og så vanlige deterministiske Turing-maskiner er polynomielt ekvivalente. Så det er et stort åbent problem. Det jeg vil gøre nu, det er, at jeg vil definere klassen P. Og P, det er klassen af de sprog, der kan afgøres. Af en deterministisk Turing-maskine i polynomiel tid. Og det vil sige, at P, det er klassen af alle de sprog L, om det gælder, at L, den ligger i time. P er n, hvor at p er n er et polynomium. Husk definitionen af time, som vi havde fat i lidt tidligere. Time er p er n, det er klassen af alle de sprog, der kan afgøres
af en Turing-maskine, hvis tidskompleksitet er stor over p af n. Så p kunne vi definere på den her måde, men polynomer er, ja, det er jo kun det led, der har højest grad, der er interessant. Så i virkeligheden, så kunne vi jo bare skrive, at p, det var klassen af alle de 11, om det gælder, at l ligger i tegn af k, og k er større end lige 0. Så det er en anden måde at definere p på, det er virkelig det samme, fordi alle de andre mindre led i polynomet er jo lige meget. Så en tredje måde at skrive det her på, det er, at p, det er foreningsmængden af alle de klasser, der hedder time i k, og k er større end lige med 0. P, det er en central klasse i kompleksitetsteori. Det er der to grunde til. Fordi den ene, det er, at p, den er, man kan sige, den var invariant. Med hensyn til polynomielt ekvivalente beregningsmodeller. Hvis jeg vil vise, at et problem, det ligger i p, jamen, så skal jeg bare finde en algoritme i en passende beregningsmodel, som er polynomielt ekvivalent med etbånds Turing-maskine, så er jeg glad. Det kunne være, at jeg for eksempel ville lave min algoritme med en flerbånds Turing-maskine, det gør ikke noget. Så på den måde er p robust. Og den anden gode grund, det er, at p den svarer til de problemer, der kan løses i rimelig tid. Det er den tabel, som vi havde fat i før, et meget, meget godt argument for at tilfælde. Det jeg vil gøre nu, det er, at jeg vil kigge på nogle eksempler på problemer i P. Og inden jeg kaster mig over dem, så lad mig lige vende tilbage til noget, som jeg har snakket om før. Vi talte jo tidligt i kurset om, at vi repræsenterer probleminstanser som strenge. Vi havde jo for eksempel, jeg kunne have et tal, det kunne repræsenteres som en streng. Jeg kunne måske repræsentere en Turing-maskine ved en strengbeskrivelse, og jeg kunne repræsentere en graf og nogle knuder med en streng, der repræsenterer grafen og knuderne. Men når vi skal tænke over strengrepræsentationen, så er det nødvendigt at tænke over, hvor meget repræsentationen fylder. Vi skal tænke over, om repræsentationen er rimelig. Med det, der mener jeg, at strengrepræsentationen af en instans ikke må være urimelig stor. Prøv at tænke på forskellen mellem at skrive tallet 17 som 1, 7, altså i almindeligt titalsystem, eller at skrive 1, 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 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, et taler, fordi vi skal også huske på 0. Den her repræsentation, den er urimelig. Fordi den bliver eksponentielt meget større end den her rimelige kodning af samme tal 17. Så vi kunne godt risikere, at vi havde en algoritme, der brugte polynomiel tid, men kun hvis vi antog, at repræsentationen var eksponentielt slem,
så vil vi ikke sige, at det var en rimelig algoritme, fordi den gjorde en urimelig antagelse om, hvordan vi repræsenterede vores instans. Så det er meget, meget nødvendigt at tænke på, om repræsentationen af vores problemer er rimelig. Det allerførste problem, jeg vil kigge på, det er et problem om grafer. Det er problemet. Givet en orienteret graf. G. Er der så en sti fra knude S til knude T. Og det her beslutningsproblem, jeg har tre parametre. G og S og T, det er dem, vi spørger til. Så det her, det svarer til sproget path, som var sproget af alle de repræsentationer af G, S og T, hvor det gælder, at G er en graf, og G har en sti fra S til T. Og skal vi ikke dvæle så pokkers meget ved, hvordan vi repræsenterer grafer, men en typisk måde at repræsentere en graf på, det kunne for eksempel være ved en nabomatrix. Og det er en pæn, rimelig repræsentation af en graf, den er polynomiel i grafens størrelse. Nabomatrix, hvad var den nu, det var? Jo, det var jo sådan en tabel, hvor jeg for hver enkelt knude angav, om der var en kant imellem dem eller ej. Det kunne være, at der var en kant fra U1. Prøv at se. Til U2. Så skriver jeg 1, men det kan godt være, at der ikke var nogen kant fra U1 til sig selv. Og det kan også godt være, at der var en kant fra U2 til U1, men ikke nogen fra U2 til sig selv. Så det vil være en lille graf, der så sådan her ud. Der var en kant fra den her knude, U1, til den her U2. Der var en kant den anden vej på os, men ingen sløjfe i grafen. Så det er en nabomatrix. Og det er nemt at se, at en nabomatrix, den er polynomiel i grafens størrelse. Der er en indgang for hver kant, der kan være. Og hvis der er n knude, så er der n gange n indgang i vores tabel. Så det er en rimelig repræsentation, vi har fat i her. Godt. Men lad os lige vende tilbage til perf, som var problemet givet en graf for to knuder af det. En graf fra den første knude til den anden knude. Og sproget perf. Og jeg vil nu vise det lille resultat. At path ligger i P. Og det jeg vil gøre, det er, at jeg vil lave en afgører for P, for path, og analysere den tidskompleksitet. Se, det her, det er jo et problem, vi egentlig godt kender. Her er en algoritme. Det er en algoritme, der tager en instans som input på input G, S, T. Det vi gør, det er, at vi markerer vores startknude. Og så gentager vi dette. Nu kommer der en lykke. Til vi ikke kan markere flere knuder. Det er, at vi scanner alle knuder G, hvis
A, B er en kant. Og A markeret B umarkeret. Så markerer vi B. Og det sidste skridt, det er, at når vi hopper ud af løkken, så hvis T er markeret, så accepterer vi. Ellers, så afviser vi. Er vi så færdige nu? Nej. Det her, det er ikke kompleksitetsteori. Vi skal have lavet en kompleksitetsanalyse af den her algoritme. Og lad os nu sige, at vores graf, den har størrelse n. Jamen, m. Så hvor lang tid kan det så tage at markere den første skridt? Jamen det er et skridt. Den her løkke her, i hver af dem, der skal vi gennemløbe alle kanter. Så det bliver stor O af M gange. Hovedlykken her, ja, hvor mange gange skal vi gennemløbe den? Jo, den kan vi risikere at skulle gennemløbe O og M gange, fordi det kan være, at vi i hvert gennemløb markerer en ny knude. I hvert gennemløb, der skal vi scanne alle knuder. Det tager O og M skridt. Det sidste, det tager O og et skridt. Så i alt, så er det det her plus det her gange det der plus det der. Det vil sige i alt, så bruger vi O af et skridt plus O af M gange O af M plus O af et. Og det er O af M i anden skridt, hvor M er størrelsen af grafen, som helt klart er polynomielt. Så den her algoritme har polynomial tidskompleksitet. Det vil så sige, at path ligger i P.